Mød familien Vadskjær fra Pandrup. En skøn og varm familie, klar til endnu en kærlig og hyggelig jul. Deres lille hus på Jakobsvej lå stille i snefaldet, badet i julefred og varmt lys. Hos lille Laura var forventningen stor, for i år ventede hun noget ganske særligt. Mor Tina pyntede juletræet så smukt med sin vante ro og varme juleglæde. Far Anders satte stjernen på toppen og nød saligt øjeblikket med stolthed. Laura, kommer du ind og ser juletræet? Og der stod det. Det smukkeste juletræ, hun kunne forestille sig. En særlig gave ventede på hende. Ja, selv Hans var en smule nysgerrig. Anders rakte hende pakken, og Laura tog imod den med stor glæde. Tina så til, stolt og rørt over Lauras forventning. Men pludselig sneg en lille tvivl sig ind. Som om noget ikke helt stemte. Hvor er vores fucking pony? Jamen, lille skat, du har jo allerede søde plet. Ja, og du må ikke glemme lille Hans. Det kommer I til at fortryde. Sandra og Julian, hvad er I ude på? Ingen pony, ingen artige børn. Fuck dem op. Sandra, lad være! Ikke i kuglerne! Ja, julen tager sommetider en drejning, man ikke helt havde ventet. Men selv i mørket findes der altid, ja, en lille gnist af håb tilbage.